den her video vil jeg kalde, gå hen til det, du vil have til at gå væk. Og det vil jeg kalde den, fordi jeg i den her video gerne vil give jer en øvelse, hvor I kreativt kan arbejde med det, I gerne vil have til at gå væk. Den er beskrevet i bogen Skriv fra sjælen og tag på eventyr med de svære følelser. Og det er en øvelse, som altså egentlig er opstået i mit liv igennem mit arbejde med at skrive. Fordi alle de bøger, jeg har skrevet, de har egentlig været dybere følelser i mig selv, eller livstilstanden i mig selv, som har kommunikeret noget til mig. Og det er så mere og mere blevet til en, en reel øvelse, som jeg har kunnet give videre til andre. Og den går i al sin enkelhed ud på at mærke inde i sig selv, hvad er det, jeg gerne vil have til at gå væk? Altså, jeg vil virkelig have det her til at gå væk. Altså, den her vrede, for eksempel, jeg vil ikke have, at den skal være der, den skal gå væk den her irritation, jeg vil ikke have, den skal være der, den skal gå væk. Øhm, jamen alt, alt, hvad vi gerne vil have til at gå væk. Så kan vi gå hen til det, og det er nemt nok at sige, gå hen til det, du gerne vil have til at gå væk, fordi der er en grund til, at jeg prøver at få det til at gå væk. Det er fordi, at jeg ikke ved, hvordan jeg skal nærme mig det. Og alt det, jeg gerne vil have til at gå væk, det er dybest set noget, der kalder på mig. Det er noget, der gerne vil fortælle mig noget. Men når jeg, altså hvis jeg ikke ved, hvordan jeg skal komme i kontakt med det, og hvis jeg ikke ved, hvordan jeg skal gå hen til det, så prøver jeg at få det til at gå væk. Så her kommer den enkle skriveøvelse. Vi kan sidde med vores notesbog, vi kan sidde med vores, vores pen, og så kan vi sidde og mærke ind i os selv, hvad er det, jeg gerne vil have til at gå væk lige nu? Hvad er det, som bare buller og brager og raser rundt ind i mig lige nu? Og så får vi fat i, hvad det er lad os sige, det kan være sorg for eksempel. Altså sorg kan være en rigtig svær og langvarig følelse. Og til sidst så har den måske varet så længe, at man bare har det sådan, nu vil jeg have det til at gå væk. Og jo mere vi vil have det til at gå væk, jo stærkere bliver det. Fordi det kalder på os, og det har noget, det gerne vil sige os. Det kan være, at jeg tror, at jeg ved noget om sorgen. Men dybest set så er det sådan, at sorgen ved noget om sig selv. De stærke følelser i os, de ved noget om sig selv, som de gerne vil fortælle os. Og her er skrivningen faktisk et genialt redskab, fordi vi kan simpelthen sætte os ned og skrive, jeg er sorgen, jeg ønsker at fortælle dig at. Og så bare lad sorgen skrive. Lad vreden skrive. Lad frustrationen skrive. Lad utålmodigheden skrive. Alle de der ting. Jeg har oplevet altså virkelig nogle overraskelser som underviser. Og også i, i, i mit eget liv, når jeg har skrevet, hold der op for at jeg er blevet overrasket nogle gange over det, som de stærke følelser selv har fortalt mig igennem skrivningen. Og der er også en ting, som, som jeg glædes over, det er, at nogle gange så kommer der den vildeste poetiske tone inden fra de her stærke intelligente følelser.